De kan se Karibien. Yes, men de kan vel se det samme som det her i flyet. Der er sådan en, som det her, de kan se, hvor de er hen i verden her. Så det går sådan rimelig hurtigt ved Lima hernede. Så kan man se hele den nordlige del af Nordamerika, nej Sydamerika, Mellemamerika, det er selvfølgelig Florida, man kan godt se hvad for nogle lande der er i. Har vi SAS-flyet hernede selvfølgelig mod Kingston og Cuba, Jamaica ligger hernede, nej Jamaica tror jeg. Yes. Så over Cuba. Hvis vi kan flytte her, så kan vi se hele USA her. Hvis har jo sat flyet her ned i bunden her. Hvis vi kan flytte her. Jeg har jo sat flyet ned i bunden her. Undskyld. Jeg er ved at spise bolsje. Man kan godt se, at de tager nok ikke sådan meget hensyn til det der coronavirus i USA. Med deres lufttrafik. Jeg skal se, hvordan flyet der fra Florida. De flyver også en lang række her. Mod yes, Los Angeles, Houston, Texas ligger hernede. Og de der blå fly, det er fly, der bliver tracket via satellit. Men jeg skal ind og læse sådan mere, hvordan det fungerer. Man kan også scrolle mere ud. Det kan man. Så kan man også se Danmark her. Og Danmark her. Vi kan se Lima her. Vi kan se Danmark her. Kastrup. Det er deroppe, den lige skal over der. Men man kan godt se i forhold til Europa, er der jo 5 gange så mange fly i luften i USA. Altså man kan se i forhold til det her. Og så over her i Afrika er der stort set ingen fly. Men vi kan se Lima her, den startede her. Så flyver den over Atlanten. Og hvis jeg står op kl. 6 i morgen, så vil det nok være omkring England. Ja, det er noget at gøre med jordens krumning og sådan noget, så. Altså ikke den ligeste vej, jeg er ikke bare lige over her. Det er noget med jordens krumme. Det kan være, at den flyver helt op sådan rundt her. Den flyver helt op til spidsen af Grønland her. Fly
Børsen Bue Nord, det er jo hele vejen rundt om Island. Det har noget at gøre med jordens krumling. Jorden er en kugle. Og det her er jo bare... Det er sådan en makase, det her er jo Sydpolen. Antarktis, det er Grønland. Det er ikke sådan rigtig... man kan ikke flade en... Man kan det ikke flade en kugle ud. Jeg har Jylland her, Skåne og Norge her. Jeg har SAS fly her, men der er et fly her foran her. Se Mellemamerika stadigvæk. Nej, det er det, jeg tænkte på. Det er fly, der er fly her. Det er jo fly. Hvis jeg kan se det her, så kan vi heller ikke se det her. Men det her kan vi så se. Det er fra Miami til Santiago i Chile. Atlas Air. Jeg ved ikke, om det er et fragtfly. Det tror jeg, det er. Ja, det er en jumbo jet, 20 år gammel. Det er et fragtfly. 740. Det er Miami til Botoga. Nej, hvis vi stadig kan se kysten her. Vi kan stadig se kysten en lille smule her i Mellemamerika. Så er der ikke lang tid før vi kan se så Kingston og Jamaica og Haiti og Cuba. Jeg skal godt lige skimte Mellemamerika her. Så om 20 minutter kan jeg jo godt se en lille smule, man kan se deroppe, når jeg drejer. Jeg kan se, der er noget der. Se, kysten af Mellemamerika er meget, meget svagt. Jeg skal scrolle ud her. Nå, jeg tror, den kommer til at flyve... Kingston på Jamaica på venstre hånd. Så Haiti. Jeg skal komme til at se sådan flyver komme nok flyver den her vej her sådan cirka. Yes. Men om ikke lang tid, vi kan se det her fly her, det her fragtfly.
En jumbo jet, det er i 35.000 fods høj. Vi er 6, der ligger kun 1.000 fod lavere det her. Så det må vi kan vi se om få minutter. Kan vi ligge herude kun 1.000 fod. De skal skille. Der skal være 1.000 fod mellem de der airliners. Det er kun 300 meter. Så yes, vi ser en lille knold der. Også Google Map her. Der er et lille map her, vi kan se Panama, Mellemamerika, det er Mellemamerika hernede. Yes, vi har det der Air Atlantic, eller nu det hedder. Burde det kun have skærne, så lidt skærne kurs. Uploader stadigvæk 41%, 42, yes, kører. Der er stadig 36 minutter igen, og så mangler at dele 10 og 20.40. Det var 22.40. Jeg synes, at den drejer lidt hen mod Haiti, det kan vi jo finde ud af. Det her fly, det hedder Atlas Air, det har sådan lige kursen der. Drejer sådan mod Jamaica her. Yes, du kan se det der Atlas Air. Jumbo jet, burde vi kunne se lige om lidt. Der har vi det. Hvis de kommer til at skære hinanden her. Den har drejet sig lidt, har den lige svinget. Hvis der er Jamaica her og Haiti. Det ved jeg ikke, der kan jo være 300 km, men man burde kun se 100 km.
tror, visibility eller synligheden er 100 km. Herfra. Atlas Air, det er så Jumbo Jet, Boeing 747. Det kan være, at der er så langt, der er 200 km, at det når ikke. Jo, det burde så... Der har vi den. 94 km væk. Og vi er 36.000 fod. Ligger 1000 fod lavere. Så 79 km væk. Men de kan altså godt se hinanden. De kan se de der jet trails. Normalt laver airline laver de der hvide jet trails. Det tror jeg godt, de kan se på 70 km afstand, måske. Og måske er for langt væk, men det kan i hvert fald, de har radar i flyet, de kan godt se hinanden. Nu er de 69. Men der ligger 300 meter nede under 35.000 fod, der ligger 36. Mere at sætte sådan her. Den ligger nede under. Den ligger ikke sådan her. Yes. 57 km væk. Se hvor meget 50 km er på kortet. Yes, de er 50 km væk fra hinanden af. Så kan man se, der er jo stor afstand. Så sker der sådan set ikke mere. Den flyver mod Haiti og Jamaica. Ja, der er jo ikke langt til før, man kan begynde at skimte det her, så kan man faktisk se alt det her. Så er der lidt mere at kigge på, så er der Haiti, Dominikansk Republik, Jamaica. Yes. Det går der en 20 minutter nu. Yes, der er 45 km væk. 43. Yes, så går der en 20 minutter. Før er der sådan...
Før man kan begynde at se noget. Den er midt i, ikke midt i, den er jo Karibiske Hav, er kæmpe stor.